Værsgo. I 2001 blev der født 60 børn med Down-syndrom i Danmark. Caroline var et af dem, og her 18 år senere er hun som så mange andre på vej ind i voksenlivet. Hun er her fra Bjørnø. Velkommen til Bjørnø. Og er nu flyttet hjemmefra. Det er Everhøjet. Det har krævet hårdt arbejde og forberedelse. Jeg er født på reklamedagen. Og nu er Caroline klar til voksenlivet. Nu skal jeg styre af. Hun går i skole, gør rent og laver mad. Vi skal lige forsigtigt, jeg ikke det spiller over det hele. For selvom Caroline ikke er helt som andre unge, jeg har fedt, jeg har Down-syndrom, så tager hun voksenlivet seriøst. Og prøv igen. Det var der mig. Så! Jeg hedder kun Marie Bergkæld. Jeg er lige flyttet hjemmefra. Det er Everhøjen. Det er ret dejligt at flytte hjemmefra. Det føles dejligt. Og jeg er så glad at være her. Herinde. Det er min hotelværelse. Jeg kalder det hotelværelse. Mit hjerte synes, at jeg skal være her et halvt år. Indtil jeg vokser op og bliver halvt gammel. Det er mit værelse. Det er altså min private værelse. Jeg har nogle billeder. Og der er også hatte, alt muligt. Og McDonald's-figurer. Jeg har engler. Og så har jeg en seng, og jeg har bygget færdig for at parkere af. Det er så god. Det er så god, at jeg er blevet som en bamse. Var du nervøs, da du skulle flytte herhen? Ja. Mega nervøs. Jeg er også spændt. Hvorfor? Hvorfor er jeg spændt? Jeg er nervøs. Fordi jeg fik tår i øjnene og fik rød hårde sådan noget. Jeg har aldrig haft boet her før. Hvad skal du nu? Jeg skal gå rent. Jeg skal rense sengen først. Jeg har skidt sengetøj. Så. Jeg bliver helt tosset at blive voksen. Det er det faktisk. Hvor er det? Og så er ikke mere musik? Jeg står med musik, så hører jeg den resten af en anden dag. En anden dag. Jeg har været til musikundervisning. Det var så godt. Jeg går til musikskole. Det er nemlig Hawaii-trøje. Har du taget den på i dag i tændheden? Ja. Hvorfor? Det er sådan nogle kriminarer, der har sunget Hawaii. Vi skal i SU og spille noget musik. Ja. Så Lasse kan få klangstævne nu. Jeg tror, jeg skal flytte herover, for jeg kan lide bæret. Ja, det ved jeg godt. Jeg skal bare synge. Hvad skal du synge? Puffer med til Twacken. Det er en af mine rumte sange, jeg har skrevet. Puffer med
benene. Over som dig. Jeg på hele ø, og hele mig. Du jeg, du var min ven. Så jeg på fædder, og hvor kom vi fra? Gå rent. Det er det, du mener, ikke? Ja, der, jeg har lavet støvsugeren, så vi kan bruge det. Du kan bruge den, Karoline. Skal lige finde en klud til dig også? Nå, det er bare en ars. Har vi styr hele tiden. Du må tage på. Du skal også selv støvsuge og sådan noget? Vi skal også selv støvsuge. Det har jeg selv ansvar på. Hvordan er det? Det går rigtig godt. Du har stikkontakten. Det er jo. Det er automatikryk. Men hvad kan du bedst lide at lave her på Elmehøjen? Det er arbejde. Jeg arbejder i køkkenafdelingen. Og hvad laver du der? Fordi jeg kunne lave grød om aftenen til morgenen. Det går meget godt. Jeg har fået en ny opskrift. Nu har jeg ikke tid. Nu skal jeg lave grød. Okay. Jeg tager en grød. Sådan her. Jeg skal have ni mere. Så, det må være nok. Det var havgryn. Det skal jeg putte i krydden her. Sådan. Så skal jeg putte brændenælder i. Det er brændenælder. B-A-N-I-I-E-I-N. Brændenælder. Det er meget bedre, at jeg kan huske dem. Jeg går ned forsigtigt. Kan du huske også, der er din mode? Ja. Er det fordi, du har lavet den så mange gange? Nemlig. Så, det kunne være nok. Det er nøddebæren. Det er krydderierne. Så skal vi komme 4 liter vand i, så tager man lidt i. Og til 4. Vi skal lige forsigtigt her, ikke? Vi spiller over det hele. Sådan der. Ned i midten. Bunker. Gør deres arbejde. Jamen, det er rigtig sjovt at gå rent. Så der kommer ikke nogen æderkopper. Det er jeg ikke på gasret over. Eller myre. Først skal jeg styre af. Det er en vigtig opgave for en voksen menneske, som jeg er. Var det noget, din mor gjorde for dig før? Ja. Jeg kan så ikke min mor, jeg kan ikke hjælpe mig her jo. Er det? Jeg går så tænke på radioen. Igen og igen. Og jeg pokker, at jeg er jo i hvert fald dum. Er du færdig med at gøre rent? Nej. Jeg er masser, jeg skal ordne. Nu skal jeg vaske mine kære bøger. Nu bestemmer din mor og far jo ikke over dig mere. Nej. Hvordan er det? De er rart. Det skal jeg også bestemme nogle gange. Det skal også være vigtigt at høre efter, hvad mor og far siger. Det er min mor og far. Savner du dem? Ja, de kommer på torsdag. Ham her savner allermest. Hvem savner du mest? Det er Jonas.
Hvorfor? Fordi han er bare fantastisk. Jeg kan simpelthen ikke undvære ham. Han er min bedste ven. Han er ligesom Ram Sebak. Du var det hele. Jeg tror, jeg er færdig. Skinner som sølv. Slur frugt. Så er jeg færdig. Så er jeg ikke høre 24 øre. Tak for i dag. Det var været hyggeligt. Sådan, Carl. Det var jo dejligt.